Hej og velkommen til en introduktion af en verdensnyhed Made in Danmark. Vi er meget stolte af at kunne præsentere det ergonomiske skiltemaler arbejdsbord. Det kan naturligvis også bruges af andre, der arbejder med folie, transfer, print og andre ting. Arbejdsbordet her findes i to størrelser, 1,30 m x 2,5 m, og så findes det også 1,70 m x 4 m. For begge bordene gælder det, at de er meget solidt opbygget. De står på nogle antistatiske hjul, som er låsbare. Man er let ved at flytte det. Det har batteriet indbygget, som holder sådan cirka en uges opladning. Og det bordet kan, det er jo blandt andet at køre op og ned i en højde fra mellem 84 og 114 cm. Og hvis I lægger mærke til det, så kører det meget støjsvagt. Nu larmer det lidt herinde på vores lager. Men det kører støjsvagt, og det kører lækkert og rimelig hurtigt. Noget det også kan, det er, at det kan tilte eller vippe. Og det kan det i op til 22 grader, både den ene vej og den anden vej. Og det er super lækkert, hvis man skal stå med nogle detaljer eller stå og pille noget op. Så kan man lige sætte et par stykker tape på sin folie, og så arbejder man ergonomisk korrekt. Nu er det lige nok løftesøjler i hvert hjørne, og de er meget robuste. Og de sørger også for, når jeg kører op her igen. Når det rammer vatter, så stopper det automatisk. Hvad har vi ellers? Jo, vi har betjening af både hæve-sænk og vippefunktion i begge sider af bordet. Vi har en hylde på begge sider af bordet. Vi har en skæremåtte, skæreunderlag på 5 mm, som man også kender fra andre arbejdsbord. Vi har en rulleholder, hvor vi kan lægge enten application tape, folie, print, andre ting. Så det her, det synes vi er et rigtig lækkert arbejdsbord. Og vi kalder det skiltemalerens ergonomiske arbejsbord. Men vi tror også på, ligesom med Vine Remover og Speed Applicator, at vi kan eksportere det fra lille Danmark til andre lande. Og derfor så kalder vi det også Ergonomic Signmaker Table. Du behøver ikke være skiltemaler for at bruge det. Det kan bruges til mange formål. Jeg tror på, at det er noget, mange vil tage godt imod. Det håber vi. Tak for din tid. Du er meget velkommen til at høre mere om det eller bestille et bord hos os. Tak.